Repair. En helende salve med kakaosmør. Den meget helende og reparerende sea-smør. Masser af bergamotte, som er ekstremt rensende for småsår og irritationer i huden. Olivenolien. Højt indhold af D-vitamin. Fantastisk til at gøre, at huden bliver ved med at være fugtig, blød og elastisk. Tiselolien. God til at få det hele til at trænge ind. Bivoks. Masser af fugt og bevarende for huden. Og sidst og ikke mindst lanolin. Det er fedtstof fra naturens side af, som minder allermest om kroppens egen. Jeg bruger den på mine tørre læber, tørre neglebånd, småsår. Den har vundet bedst i test mod rød hale på små babyer. Og jeg ved, at der er rigtig mange forældre, der har smurt deres yndling ind i denne her i hele ansigtet, når de skal sove ude. Og jeg kan kun sige én ting. Prøv at sove med den en enkelt nat. Jeg lover dig, når du vågner og ser dig i spejlet, så sover du ikke i andet end Raspa Repair. Og ja, og så Chanel No. 5. Det her, den er gået sejrsgang. 25% af alt solgt på min webshop er Repair. Enten denne her, eller de små mini Repair med små søde kyssehilsner på. Dit kys er gaven, ingen vil bytte. Kys mig, så jeg er din og kun din. Det er præcis det samme, som der er i den store. Denne her, den er bare fantastisk at have med i tasken. Du vil aldrig nogensinde løbe tør for din mini Repair. Repair fra Raspa er selvfølgelig økologisk og fairtrade, som alle andre produkter. Jeg kalder det fra ren samvittighed.